pis. Eva? Hvad så? Jamen, jeg står bare her, og jeg har virkelig brug for en cola, men det mangler altså en 20'er. Fuck, hvor jeg dog synes, det er synd for dig. Men jeg kan desværre ikke låne dig nogen penge, for jeg har ikke... Lommen fuld af guld. Stramt. Ej, hvad er det for nogen, der er inde? Men det var min fejl. Vores klasse er så vild. Det stikker helt af. Ja, de andre klasser kan jeg slet ikke følge med, mand. Så må daddy hellere lære dem nogle tricks. Fuck, det gjorde vildt ondt. Usama! Hvad sker der for dig? Og bare hjælp for fan. Og jeg kan hermed konkludere, at med delta V er lige med A gange delta T er lige med K gange delta T. Og det passer. Hey, hvad så, Riese? Hvad sker der? Jamen, det... Du har mange penge. Kan jeg ikke lige låne 20 kroner til en cola? Jeg kan ikke låne dig nogen penge, Riese. For jeg har ikke lavet penge. Jeg har lavet damer. Ja, okay. Fuck! Vi har rapport for. Hvor længe er det til, den skal afleveres? Der er ingen dag til. No, man! Der er bare sådan. Manel! Okay, jeg kommer. Det er hårde tider. Hey, Manel. Giv aldrig op. Wow! Facebook-indbakken fuldkommen proppet. Det bliver så fedt det her, Rune. Vi laver et projekt. Som ingen har gjort det før. Det er så episk, mand. Fuck. Jeg mangler batteri i mit kamera. Hvad er det galt? Men det er fordi, vi skal lige til at gå i gang med et projekt, men jeg mangler batterier til mit kamera. Hvad er det for, du mangler? Jeg mangler. Ej, det var faktisk meget sjovt. Jeg har faktisk nogle her. Okay. Ja. Tak. Jamen, det var så lidt. Skal du være lidt? Hey, Sunil. Hey, hvad så, Christian? Så, går det godt? Ja, det går rigtig godt. Ikke sikker? Eller måske ikke helt, fordi jeg mangler faktisk en 20'er til en cola. Der er ingen ikke der. Selvfølgelig må du låne en 20'er. Tak, Manel. Og så let. Hyg dig. Godt, tak. Fuck. Der får det. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Vi kører. Vores klasse er så vild. Fuck, jeg glemte det. Skal vi tage det helt for? Nej, der tager det. Ved du så også det her? Men sikkert Kien. Så prøv at tage den. Nej. Optager vi. Dobbelt A. Kom væk, mand. Det er dobbelt A. Take 5. Manal kommer sprællende tilbage. Action! Hej, halløj. Tak skal I have.